Hej og velkommen til denne video på Vesterlet Development, hvor vi i dag skal snakke om, hvordan man afspiller en lyd ved hjælp af en knap. Så vi starter med at lave et nyt projekt. Single View Application. Jeg kalder mit afspil lyd. Og husk at storyboard er den der. Så siger vi next. Og jeg gemmer mit på skrivebordet. Create. Sådan. Det første vi lige gør, det er at sætte en lille knap ind på vores skærmbillede her. Sådan at når vi trykker på knappen, så vil den afspille en lyd. Og den kan vi klikke afspil lyd. Sådan. Og den kan vi bare lave ret stor, for det er noget af det eneste, der kommer til at være på skærmen. Så den laver vi kæmpe stor. Det ser ret dumt ud, men det gør vi. Så og vi kan skifte baggrundsfarve. Den kan være en rød. Og vi kan som før sætte vores navigation bar ind her. Og vi kan skrive lyd app. Og den kan vi gøre sort. Det kan gøre i style. Der kan vi vælge om den skal være black transparent. Nej, den skal være translucent eller den der. Så den vælger vi der. Så bliver den sort. Den synes jeg er fed, så den tager vi. Sådan. Så har vi en lille layout på plads. Eller vores UI. Så åbner vi vores editor her. Og så skal vi have defineret vores knap. Sådan så at den ved, når man trykker på knappen, så er den her knap, man trykker på. Så holder kontrol inde. Og trykker. Og holder den inde og trækker den herover. Slipper. Og husk at vælge en action, og det er en knap. Og så kalder vi den afspil. Og touch up inside. Connect. Så har vi vores knap, og den er defineret. Vi gemmer. Går herud, gemmer. Og så, når man skal afspille lyde, så kan man ikke afspille en lyd, før man har et bestemt framework inde. Og et framework, det gør du ind, klik her. Åbner vi center. Og så går du ind under, helt spole lidt ned. Og her hvor der står Link Frameworks and Libraries, så siger du, trykker på den plus-ikon her, for at tilføje en ny, så søger du på et. Det hedder Audio Toolbox .framework. Så siger vi add. Kommer den herned, den kommer også her. Så kan vi bare lige trække den ned i vores frameworks folder, hvor de andre også ligger. Så trækker vi herned. Og så skal vi ind og skrive vores h-fil, eller vores header-file. Og så skal vi importere dem, sådan så at den ved, at den skal bruge dem. Det er ikke nok, de bare ligger der, de skal også importeres. Så vi skriver hello import. Og så før vi kan importere den der audio toolbox, så skal vi også lige importere foundation. Så vi skriver foundation her. Og den der, og foundation igen. Sådan. Og så importerer vi så vores nye framework. Og det er så audio toolbox slash audio tool box dot pro. Er vi enige om det? Jo. Sådan. Så har vi altså importeret vores framework. Så nu virker den i kode. Nu kan den genkende alle de forskellige koder, der har noget med lyd at gøre. Så nede i vores hernede, vores afspilknap, der skal vi så sige, hvad den skal gøre. Men først, så skal vi lige have nogle lydfiler ind, som den skal afspille. Og dem har jeg lavet herover. Jeg har lavet en i MP3 og en WAV format. Og det er fordi, den kan både afspille MP3 og WAV. Ikke andet. I hvert fald ikke med den her slags kode. Så de her to filer, jeg må bruge. Så vi trækker begge to ind, og så laver jeg et forsøg med dem begge to. Husk at copy. Sådan. Og så skal vi lige skrive koden nu. Vi starter med at sige cf bundle ref. Så skal vi give den et navn. Jeg kalder bare mit main bundle. Og det skal vi så sige er lige med cf bundle. Get main bundle.
semikolon. CF URL ref. Så skal vi give, hvad vi vil kalde den fil, den skal spille. Så vi kalder den bare sound file URL ref. Og I bestemmer helt selv, hvad vi kalder den. Bare husk så også at rette det senere i koden, ikke? Semikolon. Så kalder vi den, vi lige har kaldt deroppe, sound file URL ref. Og siger, at den skal være lige med cf bundle copy resource URL. Og så skal vi have fat i den, der hedder main bundle. Og den næste her, der skal stå parentes cf string. Og så skal der stå ref, string ref. Og igen parentes. Så skal der stå, hvad din fil den hedder. Så sidder man sådan der, fordi at det er noget string eller en tekst, og den hedder så knap. Og her der skal du skrive, hvilket format den er. Men først så skal der stå cfstr. Sådan. Så laver man parentes, sådan to der, parentes igen. Og så skriver vi, at det er en mp3-fil. Sådan, og så går vi videre hen her, og så skal der stå 0. Og semikolon. Sådan. Godt. Hvad siger den der fejl her? Der skal ikke være et komma der. Så skal vi sige, at den skal til at afspille den, men først skal vi give den et nummer. Og det er der bare noget, man gør. Så det er UINT sound ID, og det kan de kan kalde den i, hvad jeg har lyst til. Det er bare den, vi skal kalde lige om lidt, når vi vil spille den. Undskyld, det hedder UINT 32. Altså sound ID. Så nu har vi lavet den der, bare skal afspille. Og så siger vi, nu skal vi til at kalde det der vores nye toolbox. Så siger audio services create system sound ID. Og så siger vi sound file URL. Og så har vi sådan overtegn der. Sound ID. Sådan. Og vi kan lige skrive en mere, for den spiller den. Og det er så audio play audio services play system sound ID semikolon. Sådan. Vi kan gemme. Og al den her kode kommer selvfølgelig til at være i beskrivelsen inde på YouTube. Så lad os bare prøve at køre den og se om det virker. Og jeg håber I kan høre det. Jeg skruer lidt op her. Lød til at sige det. Og den er i gang med at starte. Sådan, og den startede. Så har vi vores app her. Jeg trykker afspil lyd. Der kommer en knap. Prøv lige en til. Det virker fint. Så prøver jeg lige at gå ud. Og nu prøver vi så. Det var den her fil her, vi afspillet her. Nu prøver jeg med wave-fil. Og det er egentlig det samme. Du går bare ned og ændrer formatet. Og den spiller helt fint. Ja, det virker. Så det var en succes. Så fortsat goddag, og vi ses nok i næste video. Hej hej.